Det her ljus. Veldig fin innpakning. Kjempe. Nei, det var der den var. 미지가가 심하시면 왜dik 니동리아랑 vitsuutta mä isin narsisartut. Du kunne også vælge et sundere alternativ, som nogle tørrede frugter eller friske bær. Nej! Voila! Jeg er rigtig meget typen, der handler om eftermiddagen. Jeg er tit sulten, og det er ved 4:30-tiden. Og jeg tænker, der er mange, der sådan har det på samme måde som mig. Og rigtig tit så ryger der noget ikke så sundt indenbords. Er der et eller andet, man kan gøre for sådan at undgå, at man... Altså, det er jo rigtig tit noget ikke særlig sundt, der ryger indenfor. Ja, lige præcis. Og det handler jo tit og ofte om, at vi ikke planlægger så godt. Så planlægning, det er en af de vigtigste ting i forhold til at få nogle sunde madvaner. Både at få handlet sundt ind, men også at forberede måltiderne, så man altid ved, at der er noget nærende og sund mad klar til at spise, når man netop, som du siger, er træt og sulten sent om eftermiddagen eller i weekenden derhjemme, hvor man ikke rigtig har forberedt noget. Så er det, man falder i de her fælder, hvor det bare, hvor man tager det nemmeste og hurtigste, og det er tit også det, der ikke er så sundt. Ja. Jeg gør det også, når jeg skal træne. Så griber jeg ud efter et eller andet, fordi jeg i hvert fald ikke får det skidt. Eller sådan. Ja. Have noget energi til kroppen. Og der er det en rigtig god idé at food preppe, som er det at forberede maden på forhånd, så du har til flere dage ad gangen. Man kan food prep på forskellige måder. Man kan eventuelt food preppe i portionsanretninger, så du laver nogle portioner, så du har nogle forskellige måltider til frokost og aftensmad de næste par dage i hver sin bøtte. Eller så kan man gøre det i mængder. Så du for eksempel bare food prepper ved, at du forbereder en masse kulhydrater, forbereder en masse protein, forbereder en masse sauce og dippe, og forbereder en masse grøntsager. Og så kan man jo selv tage en i hver bøtte, så du for eksempel har kogt en masse ris, som du har i en bøtte. Så har du måske en masse kartofler stegt i ovnen i den anden bøtte. Så har du noget kød eller fisk i den tredje bøtte, og så har du nogle grøntsager og frugter i en fjerde bøtte. Og så kan man egentlig bare hver dag bare tage en af hver ud, og så kan du blande det med altid, du gerne vil have ud fra, hvad du lige har lyst til den dag. Og så kan man så spice det op med lidt forskellige sauce og dippe og krydderier, så det heller ikke behøver at smage af det samme hver dag. Altså så have sådan noget basic, og så blande det, som man... Ja, så man er sikker på, at man får sine kulhydrater, det vil sige energi, og du får din protein som middag, og du får noget sundt fedt, og du får noget smag, og når du får dine grøntsager. Jeg tænker også, der er familier, der sådan har deres unger med ude og sådan noget, og børn, der er trætte. Og... have en lille bitte madpakke med. Have et æble med, en banan med, lidt kiks eller en eller anden sund snack, så de også har noget energi, inden de går ind. For de bliver jo selvfølgelig også, hvis de er trætte og sultne efter en lang dag i børneinstitution, så fungerer deres hjerne jo ligesom vores. Så vil de også skrige efter at få noget slik med hjem eller et eller andet. Og det er jo ikke altid så fedt at handle, når begge, både forældre og børn, er trætte og sultne. Og så sparer vi jo en masse tid på at gøre det her på én gang. Både at handle ind på én gang til flere dage ad gangen. Og det, at vi så ikke kommer i butikkerne så mange gange om ugen, det gør jo også, at vi sparer penge, fordi der ikke kommer alle de der impulsindkøb undervejs. Så vi sparer nogle penge på det. Vi sparer en masse tid, fordi så handler vi ikke så mange gange, plus at vi forbereder al maden på én gang. Ja, for hvis du handler sulten, så går du også rundt og propper mere i din kurve. Ja, det gør man. Jeg gør. Det er meget normalt. Ja, jeg er helt normal. Ja. Men det handler igen forberedelse. Altså jo mere du kan forberede hjemmefra, mere tid sparer du og penge.
Okay, Maria, hvad er det så, vi kan gøre, udover at food prep? Jamen, det handler jo lidt om at forberede og huske at planlægge, fordi for at kunne food preppe, så skal vi jo først have fundet ud af, hvad det er for nogle måltider, vi gerne vil spise, lavet en handleliste, og der kan vi så bruge Barisas madplan til hjælp. Ja, den kan hentes ind på Barisas hjemmeside. Ja. Og så skal vi så ud og handle stort ind, og der er det så en god idé at gøre det et par gange om ugen, mens vi er med det, plus at vi har handlelisten, så vi netop ikke køber en masse andre ting, som vi ikke har brug for. Så er vi godt på vej. Modtaget. Ja.